Der var om i gaden et gammelt, gammelt hus. Det var næsten 300 år, det kunne man læse sig til på bjælken, hvor årstallet var skåret ud til lige med tulipaner og humleranker. Der stod hele vers, bogstaveret som i gamle dage, og over hver vindue var der i bjælken snittet et ansigt, som vrængede. Den ene etage gik et langt stykke ud over den anden, og lige under taget var der en blyrende med dragehoved. Regnvandet skulle løbe ud af gabet, men det løb ud af maven, for der var hul i regnen. Alle de andre huse i gaden var så nye og så nette, med store ruder og glatte vægge. Man kunne nok se, at de ville ikke have noget at gøre med det gamle hus. De tænkte nok, hvor længe skal det skrummel stå til spektakel her i gaden? Så løber karnappen således ud af ingen fra vore vinduer kan se, hvad der sker i den kant. Trappen er så bred som til et slot, og så høj som til et kirketårn. Jerngelænderet ser ud som døren til en gammel begravelse, og så har det messingknapper, det er flot. Lige overfor i gaden var også nye og nette huse, og de tænkte som de andre. Men ved vinduet her sad en lille dreng med friske røde kinder, med klare strålende øjne. Han syntes rigtig nok bedst om det gamle hus, og det både solskin og måneskin. Og så han over på muren, hvor kalken var gået af, så kunne han sidde og udfinde der alle de underligste billeder, akkurat hvorledes gaden havde set ud før, med trapper, karnapper og spidse gavle. Han kunne se soldater med hellebarder og tagregner, der løb om som drage og lindorme. Det var rigtig nok et hus at se på. Og derovre boede en gammel mand, som gik i skægsbukser, havde en kjole med store messingknapper og en paryk, som man kunne se var en virkelig paryk. Hver morgen kom der til ham en gammel kæl, som ryddede op og gik ærner. Ellers var den gamle mand i de skægsbukser ganske alene i det gamle hus. Imellem kom han hen til vinduesruden og så ud, og den lille dreng nikkede til ham, og den gamle mand nikkede igen. Og så var de bekendte, og så var de venner, skønt de aldrig havde talt med hinanden, men det kunne da også være det samme. Den lille dreng hørte sine forældre sige, den gamle mand derovre har det meget godt, men han er så skrækkelig ene. Næste søndag tog den lille dreng og svøbte noget ind i et stykke papir, gik ned i porten, og da han, som gik ærner, kom forbi, sagde han til ham, hør, vil du ikke bringe den gamle mand derovre det her fra mig? Jeg har to tinsoldater. Det her den ene, han skal have den, for jeg ved, at han er så skrækkelig ene. Og den gamle kald så ganske fornøjet ud, nikkede og bar tinsoldaten over i det gamle hus. Siden kom der bud, om den lille dreng ikke havde lyst til selv at komme over og gøre besøg, og det fik han lov til af sine forældre, og så kom han over i det gamle hus. Og messingknapperne på trappegelænderet skinnede meget stærkere end ellers. Man skulle tro, de var poleret i anledning af besøget. Og det var som om de udskårne trompeterer, for der var udskårne i døren trompeterer, som stod i tulipanerne, blæste alle kræfter, kinderne som meget tykkere udenfor. Jo, de blæste, trætteratra, den lille dreng kommer, trætteratra. Og så gik døren op. Hele gangen var behængt med gamle portrætter. Ridder i harnisk og fruer i silkekjoler. Og harniskerne raslede, og silkekjolerne raslede. Og så kom der en trappe. Den gik et stort stykke opad og et lille stykke ned. Og så var man på en altan. Der var ikke nok var meget skrøbelig med store huller og lange sprækker, men der skød græs og blade op ad dem alle sammen, for hele altanen uden for gården og muren var bevokset med så meget grønt, det så ud som en have. Men det var kun en altan. Her stod gamle urtepotter, som havde ansigt og æselsøren. Blomsterne, de voksede nu ligesom de ville. En ene potte løbte over alle bredder med nelliker, det vil sige med det grønne. Skud ved skud, og ganske tydeligt sagde det, luften har klappet mig, solen har kysset mig, og lovet mig en lille blomst på søndag. En lille blomst på søndag.
og så kom de ind i et kammer, hvor væggene var med svinelæders betræk. Og der var trykt guldblomster på. Forgyldningen forgår, men svinelæder består, sagde væggene. Og der stod landestole, så højrykket, så udskårende, og med arme på begge sider. Sid ned, sagde de. Hvor det knager i mig. Nu får jeg nok gigt, ligesom det gamle skab gigt i ryggen. Og så kom den lille dreng ind i stuen, hvor karnappen var, og hvor den gamle mand sad. Tak for tinsoldaten, min ven, sagde den gamle mand, og tak, fordi du kommer over til mig. Tak, tak, eller knak, knak, sagde de alle møblerne. De var så mange, at de næsten stod ved andre i vejen for at se den lille dreng. Og midt på væggen hang et skilleri med en dejlig dame. Så ung, så glad. Men ganske klædt på som i gamle dage, med puder i håret og klæder, som stod stive. Hun sagde hverken tak eller knak, men så med sine milde øjne på den lille dreng, som straks spurgte den gamle mand, hvor har du fået hende? Oppe hos marskandiseren, sagde den gamle mand. Der hænger så mange billeder, ingen kender eller bryder sig om dem, for personerne er begravet alle sammen. Men i gamle dage har jeg kendt hende, og nu har hun været død og borte i et halvt hundrede år. Og under skilleriet hang bag glas en buket visne blomster. De var vist også et halvt hundrede år, så gamle så de ud. Og perpendiklen på det store ur gik frem og tilbage, og viseren drejede, og alting i stuen blev endnu ældre. Men det mærkede de ikke. De siger hjemme, sagde den lille dreng, at du er så skrækkelig ene. Sagde han, de gamle tanker med, hvad de kunne føre med sig, kommer og besøger mig. Og nu kommer du også. Jeg har det meget godt. Og så tog han ned af hylden en bog med billeder. Det var hele lange optog. De forunderligste karetter, som man ikke ser dem nu til dags. Soldater, som klør knægt, og borgere med vejende faner. Skrædderne havde deres med en saks, som blev holdt op af to løver. Skomagerne deres uden støvle, men med en ørn, som havde to hoveder. For skomagerne må have alting sådan, at de kunne sige, det er et par. Jo, det var en billedbog. Og den gamle mand gik ind i den anden stue for at hente syltetøj, æbler og nødder. Der var ikke nok velsignet over i det gamle hus. Jeg kan ikke holde det ud, sagde tinsoldaten, som stod på drakisten. Det er så ensomt og så sørgeligt. Nej, når man har været i familieliv, kan man ikke vende sig til dette her. Jeg kan ikke holde det ud. Den hele dag er så lang, og aftenen endnu længere. Jeg er slet ikke som over hos dig, hvor din far og mor talte så fornøjet, og hvor du og alle i søde børn gjorde sådan en dejlig spektakel. Nej, hvor den gamle mand har det ensomt. Tror du, han får kys? Tror du, han får milde øjne eller juletræ? Han får ikke noget uden begravelse. Jeg kan ikke holde det ud. Du må ikke tage det så sørgeligt, sagde den lille dreng. Jeg synes, han er så dejlig. Og alle de gamle tanker med, hvad de kunne føre med sig, kommer jo og gør besøg. Dem ser jeg ikke, og dem kender jeg ikke, sagde tinsoldaten. Jeg kan ikke holde det ud. Det må du, sagde den lille dreng. Og den gamle mand kom med det mest fornøjede ansigt, med det dejligste syltetøj, æbler og nødder, og så tænkte den lille dreng ikke på tinsoldaten. Lykkelig og fornøjet kom den lille dreng hjem, og der gik dage, og der gik uger, og der blev nikket til det gamle hus og fra det gamle hus. Og så kom den lille dreng derover igen. Og de udskårne trompeterer blæste trætratra, der er den lille dreng, trætratra, og svære rustninger på ridderbillederne raslede, silkekjolerne raslede, svinelæret talte, og de gamle stole af gik i ryggen. Au!
Det var akkurat ligesom første gang. For derovre er den ene dag og time ligesom den anden. Jeg kan ikke holde det ud, sagde tændsoldaten. Jeg er grætin. Alt for sørgelig. Lad mig hellere gå i krig og miste arme og ben. Det er dog en forandring. Jeg kan ikke holde det ud. Nu ved jeg, hvad det er at have besøg af sine gamle tanker med, hvad de kunne føre med. Jeg har haft besøg af mine, og du kan tro, det er ingen fornøjelse i længden. Jeg var til sidst nær ved at springe ned ad dragkisten. Alle i derovre i huset så jeg så tydeligt, som om I virkelig var her. Det var igen den søndag morgen, du ved nok. Alle I børn stod foran bordet og sang jeres salme, som I synger den hver morgen. I stod så andægtige med foldede hænder, og far og mor var det så højtidelige. Og så gik døren op, og den lille søster Maria, som ikke er 2 år endnu, og som altid danser, når hun hører musik eller sang, hvad slags den også er, blev sat ind. Hun skulle det nu ikke, og så begyndte hun at danse. Man kunne ikke komme i takt, for tonerne var så lange, og så stod hun først på det ene ben og hældede hovedet helt forover, og så på det andet ben og hældede hovedet helt forover, men det ville ikke slå til. Vi stod meget alvorligt alle sammen, skønt. Det var nok svært, men jeg lå indvendig. Og derfor faldt jeg ned af bordet og fik en bule, som jeg endnu går med. For det var ikke ret af mig at le. Men det hele går nu igen inden i mig, og alt hvad jeg sådan har oplevet. Og det er nok de gamle tanker med, hvad de kunne føre med. Sig mig, om I synger endnu om søndagen. Sig mig lidt om den lille Maria, og hvordan har min kammerat, den anden tændsoldat? Ja, han er rigtig nok lykkelig. Jeg kan ikke holde det ud. Du er foræret bort, sagde den lille dreng. Du må blive. Kan du ikke indse det? Og den gamle mand kom med en skuffe, hvor der var meget at se. Både kridthus og balsambøsse og gamle kort. Så store og så forgyldte, som man aldrig ser dem nu. Og der blev åbnet store skuffer, og klaveret blev åbnet. Det var med landskab indvendigt på låget. Og det var så hæst, da den gamle mand spillede på det. Og så nynnede han en vise. Ja, den kunne hun synge, sagde han, og nikkede til portrættet, som han havde købt hos maskandiseren. Og den gamle mands øjne, de skinnede så klare. Jeg vil i krig. Jeg vil i krig, råbte tændsoldaten så højt han kunne, og styrtede sig lige ned på gulvet. Ja, hvor blev han af? Den gamle mand søgte, den lille dreng søgte. Borte var han, og borte blev han. Jeg finder ham nok, sagde den gamle. Men han fandt ham aldrig. Gulvet var alt for åbent og hullet. Tændsoldaten var faldet gennem en sprække, og der lå han i åben begravelse. Og den dag gik, og den lille dreng kom hjem, og ugen gik, og der gik flere uger. Vinduerne var ganske frosne. Den lille dreng måtte sidde og ånde på dem for at få et kighul over til det gamle hus. Og der var sneen fyldt ind i alle snirkler og indskrifter. Den lå helt op over trappen, ligesom om der ingen var hjemme. Og der var heller ingen hjemme. Den gamle mand var død. Om aftenen holdt en vogn udenfor, og ned i den bar man ham i hans kiste. Han skulle ud og ligge på landet i sin begravelse. Der kørte han nu, men ingen fulgte. Alle hans venner var jo døde. Den lille dreng kyssede på fingrene efter kisten, da den kørte. Nogle dage efter blev der auktion på det gamle hus, og den lille dreng så fra sit vindue, hvor man bar bort de gamle riddere og de gamle damer, urtepotterne med lange ører, de gamle stole, de gamle skabe. Nogen kom her, og noget kom der. Portrættet af hende, som var fundet hos maskandiseren, kom til maskandiseren igen, og der hang det altid. For ingen kendte hende mere, og ingen brød sig om det gamle billede. I foråret rev man huset selv ned, for det var et skrummelse af folk. Man kunne se fra gaden lige ind i stuen til det svinelæders betræk, som blev flænget og revet,
og det grønne om altanen hang ganske vildsomt om de faldende bjælker. Og så blev der ryddet op. Det hjalp, sagde nabohusene. Og der blev bygget et dejligt hus med store vinduer og hvide glatte mure, men foran, hvor egentlig det gamle hus havde stået, plantedes en lille have. Og op ad naboens mure voksede vilde vinranker. Foran haven kom et stort jerngitter med jernport. Det så staselig ud. Folk stod stille og kiggede ind. Og sporvene hængte sig snesevis på vinrankerne, snakkede i munden på hverandre så godt de kunne. Men det var ikke om det gamle hus, for det kunne de ikke huske. Der var gået så mange år, at den lille dreng var vokset op og blevet til en hel mand. Ja, en dygtig mand, som hans forældre havde fornøjelse af. Og han var lige blevet gift og med sin lille kone flyttet ind i huset her, hvor haven var. Og han stod hos hende der, i det hun plantede en markblomst, som hun fandt så yndig. Hun plantede den med sin lille hånd og klappede jorden til med fingrene. Au, hvad var det? Hun stak sig. Der sad noget spidst lige op ad den bløde jord. Det var, ja tænk, det var tinsoldaten. Ham, som var blevet borte op hos den gamle mand og var rumlet og tumlet mellem tømmer og grus og til sidst havde ligget mange år i jorden. Og den unge kone tørrede soldaten først med et grønt blad og så med sit fine lommetørklæde. Det havde sådan en dejlig lugt. Og det var for tinsoldaten, ligesom om den vågnede op af en dvale. Lad mig se ham, sagde den unge mand, lå rystet på hovedet. Ja, ham kan det nu ikke være, men han husker mig på en historie med en tinsoldat, jeg havde, da jeg var lille dreng, og så fortalte han sin kone om det gamle hus og den gamle mand, og om tinsoldaten, han havde sendt over til ham, fordi han var så skrækkelig ene. Og han fortalte det så akkurat, som det virkelig havde været, så den unge kone fik tårer i øjnene over det gamle hus og den gamle mand. Det kan dog være, at det er den samme tinsoldat, sagde hun. Jeg vil gemme den og huske på alt, hvad du fortalte mig. Men den gamle mands grav må du vise mig. Ja, den kender jeg ikke, sagde han. Og ingen kender den. Alle hans venner var jo døde. Ingen passede den, og jeg var jo kun en lille dreng. For han må have været skrækkelig ene, sagde hun. Skrækkelig ene, sagde tinsoldaten. Men dejlig er det ikke at blive glemt. Dejlig, sagde noget tæt ved. Men ingen uden tinsoldaten så, at det var en lap af det svinelæders betræk. Den var uden al forgyldning. Den så ud som våd jord. Men en mening havde den, og den sagde, forgyldning forgår, men svinelæder består. Dog, det troede tinsoldaten ikke.